Você ideia de derramar chão? Você vê-se morrer, está bem? Sabe, eu acho que ela é de derramar chão. Você prova a vento. Só o ideal são burro. Ja, der er sjovt i den nye Ramachan app. Fyr kanonen af med onkel Rai. Se dine yndlingsprogrammer fra Ramachan og prøv en masse sjove spil. Hent den lige nu til din tablet eller mobil.